Det bedste ved at være nomineret til sådan en pris, jamen det er jo, at jeg får lov til at møde så mange læsere. Jeg synes altid, det er utroligt inspirerende at høre, hvordan læserne oplever det, jeg har skrevet. Det er jo meget sådan, en enkeltmandssport at sidde der og skrive en bog. Og jeg har sådan set kun min redaktør som sparringspartner, når jeg sidder og arbejder. Og det er altid overraskende, spændende, interessant. Det åbner mange ting for mig at få at vide, hvad folk har tænkt og hvilke spørgsmål de har, når de har læst bogen. Så det betyder rigtig meget for mig at få lov til at snakke med folk om.